kok. Nej, det er kun for sjov. Ja, det er. Og så havde vi fest i teltet, og jeg var på vej hjem og skulle snøre mine sko. Og så falder jeg op på, da jeg så brukker mig ned for at snøre mine sko. Så står der et vejskilt. Det synes jeg i øvrigt er fuldstændig urimeligt. At man stiller et vejskilt helt hernede, sådan trekantet i, det kender du godt. Og så får jeg en lille smule overbalance og falder ned. Og får spidsen op her et eller andet sted. Og ryger på sygehuset og bliver pillet ud og bløder og alt sådan noget. Og får jeg sådan en meget, meget charmerende stor vandtot sat på her med et plaster henover. Så dagen efter, så er jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg er selvfølgelig på havnen. Så ringer Jørgen til mig og siger, hold da kæft, mand, vi har travlt nu. Vi skal ud og hente prinsen og dronningen. Og der har Jørgen så, uden at fortælle mig det jo, så har han så fundet ud af, at kongeskibet skal ud og sejle. Og vi har Oscar, der sidder i radiorummet, som er marinehjemmevandsmand, og har gode forbindelser til kongeskibet. Og som så får aftalt, at de skal komme op til starten på Sjælland Rundt, og ligge deroppe og stå og vifte lidt med... Og det gør de sgu. Det gør de. Så kommer de derop, og så kommer Jørgen og jeg og forsøger med at jeg kan lige huske, hvad kig med også. Nej. Nå, men vi kommer så ud vi kommer ud og smider ankeret, de ligger ude for Kronborg, der det er jo smukt det hele, og god gimmick, der er intet vej med det. Og så kommer vi ombord, og vi havde taget en kasse flagbrænder med. Tilfældigvis. Ja, guldbar er det jo ikke, men de er jo ret gode. Og så havde vi taget karaffen med, og den bærer vi jo så op, at vi kommer op af den der slike der op ad siden, man går op af. Og så står prinsen, jeg tror det var Henrik, der stod der. Så siger han, ja, den sætter vi ned i officersmessen, ikke? Og så jeg ved ikke, hvad de gjorde ved karaffen. Så går vi så hen og står og kigger ind, det er jo så derinde, hvor de starter. Og vi står sådan lidt, det må man så sige til vores begge sprogs, at vi er lidt akavet i situationen. Hvad siger man nu til hendes majestæt? Ikke? Ja, de er jo svældig søde, der er jo ingenting i vejen, de er vældig søde. Giver du en prins? Ja, for eksempel, ikke? Men det må jeg sige, der vandt prins Henrik meget i mine øjne og øren, fordi så siger han, vi ved jo alle sammen godt, at han har sejlet knar, og han har sejlet drage og kapsejlads, og ved godt, hvad der i verden er. Så kigger han ud på de der, de er jo så store her, de der startballoner, vi har ude ved startlinjen. Så peger han på dem, ikke? Og så kigger han på Jørgen og mig og siger, hvad er det for nogen? Siger han så, ikke? Ja, det er jo genialt, ikke? Fordi så kan vi sige, det er jo sådan nogen, de starter på, ikke? Nå, er det, siger han så, ikke? Så fik vi så en lille samtale i gang. Så spørger dronningen mig så, hvad er det for noget, hvad er det, du har der på den der? Der må jeg sige, den løg for dronningen. Fordi så siger jeg så, jamen der var noget ballade i teltet i går. Så siger hun, jamen gud dog, siger hun så, ikke? Og så sker der ikke mere. Der var jo ikke noget ballade i teltet. Hvorfor skulle jeg sige, der var ballade i teltet? Du var bare med i sygen. Jeg var fuld, og jeg var faldet over et skilt. Altså, Helt almindeligt. Helt almindeligt. Det var Jørgen arrangerede det. God kammerat. Ja. Tak. Det var så et flot billede i